YouTube. Velkommen til min gameplay-video af Arnødt. Jeps, sådan er det en af mine yndlingsspil. Ja. Det er det anden gang, jeg prøver at optage, fordi der kommer en lille fejl. Det er spillet. Det er faldt. Nå, men det var lige vise mine kræfter. Her er mine kræfter. Det her gør sådan en stor kraft. Det gør sådan, jeg kan se mennesker på væggen. Gør sådan, at jeg kan undskyld baggrundslyde. Det var også gør sådan, at der kommer rotter fra jorden. Det gør sådan, at jeg kan stoppe tiden. Ja, bare lige nu. Og så viser jeg også de andre ting, og det kan vise, hvor rooms og sådan noget er. Jeg kan rigtig godt lige vise det. Se. Jeg siden der tænker over der. Det er en room. Det er sådan noget, der kan give en kraft. Jeg har virkelig prøvet at klare den her bane her hurtigt, fordi jeg kan gøre det ret hurtigt. Det er de nemmeste baner, jeg kan spille. Det er nok fordi, jeg har spillet den så mange gange. Den fejl, der skete, kommer vi til. Au. Der mistede jeg lige noget liv. Jeg kan vel godt vise jer livet om mana. Det er røde bare, kan og gæt. Er mit liv, og sådan blev min mana. Okay, det var her faldt. Jeg faldt ned sidste gang. Faldt ned sidste gang og døde. Fejlen. Ja, sådan der. Skal lige herop. Begge er ret urealistisk. Okay. Okay, så er jeg heroppe. Og ja, jeg spiller der på en PlayStation 3. Folk der ikke allerede vidste det. Her vil jeg lige klippe til det, jeg venter til, at ham der kommer herind. Så vi ses, når han kommer det. Okay, hej igen. Nu er ham her, som hedder Martin, kommet herop. Her kan jeg vise jer en af kræfterne, som er god til, som kan dræbe folk. Jeg sætter lige hurtigt hernede. Ja, jeg tager lige nøglen fra. Så her. Nu prøver jeg den her kraft, at det var overvægtsform. Prøv at se her. Se. Vent lidt. Så er han død. Wow. Jesus. Så har jeg dræbt ham. Og hvis jeg undrer hvorfor de slet ikke kan høre mig dernede, det er fordi, at jeg har købt sådan nogle sko og på den 2. Det gør så, at de ikke kan høre mig. Og jeg tager lige den her rute. Hej. Fuck you! Sådan der, så lige dræbt. Så jeg dræbt ham der Twitter Pentalon. Ocean, eller hvad fanden han hedder. Okay. Okay, så går vi lige herop. Jeg var lige ved at se mig. Sådan der, så der. Det er sådan noget, der gør sådan, at man kan omvende puls, kan man sige. Så nu vil de i stedet for angribe mig, angribe fjender. Jeg venter lige til han kommer. Og det er det zoomet. Prøv at se her. Så når han kommer i nærheden af den. Ja. Awesome. Ja, jeg synes, hvis jeg rigtig godt kan lide et spil, hvor man skal være stille og gå rundt og dræbe folk uden til serien, så synes jeg virkelig, vi skal have det her spil her. Og loading time, så stopper jeg vel lige her. Okay, så forbi loading time, og nu skal op til den sidste del af banen. Det er det rent som en yndlingsdel, fordi der er så mange sjove måder at dræbe dem. De her personer lige heroppe. Og jeg skal nok prøve dem. Det her vil vise jer tingene. Det kan godt være, at jeg gør den her del af et par gange, fordi jeg har stadig rigtig god tid. Så ja, kom her. Se. Så er der tisser. Stop tiden. Se. Det er sådan nogle, der gør sådan, folk sover. Jeg skyder ham bare et par gange. Nej, han var ikke skyde sådan her. Se. Sådan en her. Den gør sådan, de bliver til ild. Se. Så dækker jeg mig. Okay. Og så tager jeg lige stop tid. Okay. Stop tiden. Okay. Okay, og så
smadrer jeg ham lige derinde. Og så smadrer jeg ham her. Så røg de ned. Og ja, det var den her del her. Så skal jeg bare tage den her. Nej, faktisk. Nej, jeg tager den her. Der kender en anden råber, man bare kan dræbe den her, men så dræber jeg ham. Ikke så sjov. Shit. Nå, men faktisk hvad vil jeg gøre med hende? Nå, jeg skyder hende. Oh god. Shit. Jeg ved hvad. Jeg skyder hende. Fuck. Dammit. Det er meget. Jeg kan ikke skyde hende under benene. Vist. Jesus, det kommer til at være en af mine mindste videoer. Så det er ham her, man skal dræbe. Hvordan skal jeg dræbe ham? Jeg har faktisk ikke vist jer granaterne, eller? Det kan jeg faktisk gøre. Se. Lige så hvad det er, det kan gøre. Jeg kaster en granat og sådan en spring racer. Skal jeg redde hende? Hvorfor ikke? Og så er banen stort set klar. Så takker man lige. Oh god. Jeg synes virkelig, man sindssygt, når man får den dårlige slutning. Det er den dårlige slutning. Du kan se det ved, at det er dårligt vejr. Og så er banen klar. Det var det. Og nu vil jeg bare spille nogle show. Nu vil jeg vise nogle sjove måder at dræbe de der personer der.